CO2. CO2 findes på gasform i atmosfæren. Det udånder vi, når vi trækker vejret. Men man kan også have det på fast form. På fast form kalder vi det for tøris. Og tørisen har en temperatur på minus 78,15 grad Celsius. Og den kan ikke findes som flydende, når vi har almindelig atmosfærisk tryk. For at man kan have flydende CO2, så skal man have et tryk på mindst 5,18 bar. Ellers vil der ske det ved atmosfærisk tryk, at det sublimerer. Nu tager jeg lige et stykke CO2. Her har jeg så et stykke CO2, altså et stykke tøris. Det gasser af. Den går fra fast form til gasform. Det vil sige, at den sublimerer. Ja, det er det, der sker her i øjeblikket. Man må ikke røre ved det, for det er minus 78,5 grad Celsius, og det betyder, at man vil få en forbrænding, eller noget, der minder om forbrænding, hvis man rører ved det med huden. Jeg sagde så, at det har en densitet på 1,5 gram per kubikcentimeter, så det er altså tungere end vand. Her har jeg lidt vand. Jeg putter min tøris ned i vandet. Og nu ligger den så og gasser af nede i vandet. Den ligger og sublimerer nede i vandet og gør vandet rigtig koldt. Vi kan se her, der kommer noget meget kold luft op, og vi får så lidt skyer heroppe. En masse små vandpartikler, på grund af den meget kolde luft, der stiger op. Vi kan se her. Og den effekt, den kan vi jo så forstærke. Vi kan gøre her, at jeg putter noget mere tøris ned i vandet. Så bliver det voldsommere. Og det er sådan nærmest en teatereffekt, røg. Og vi kan gøre effekten endnu stærkere, hvis vi her tager vores kogende vand og hælder ned oveni. Så får vi rigtig røg og sådan et flot gang røg ud over det hele. Så velkommen til tøris. Og husk nu, ikke røre tørisen. Ikke rør den. Jeg skulle se min hånd. Se min hånd, Hans. Se min hånd.